Det er mandag den 31. marts, og der er godt gang i bierne. Det er blevet fint vejr. Klokken er også 3:15, og det tog noget tid, inden togen den var brændt af. Det her stade er lidt interessant, fordi det er ikke en helt almindelig stade. Jeg prøver lige at zoome lidt ud. Så kan man se, at det er nærmest sådan en slags Storm P-opstilling. Og det der er sket, det er, at der var en trostad her, hvor dronningen den var død. Og der var ingen droneyngel, og tilsyneladende ingen dronemor, så jeg har taget en chance og sat en lille familie med en god dronning ovenpå den familie, der var der i forvejen. Men det kunne man så ikke gøre helt uden, at man lige først skulle have trostadet fikset på den måde, at 6 rammer fra trostadet blev flyttet ned i den nederste kasse, som er det, man kalder for en overbrinderingskasse, eller nogen kalder det også for en aflæggerkasse. Det er en kasse med plads til 6 rammer, og de er rigtig fint til at overvintre familier i, men også til at lave aflæggere. Og stadig ovenpå, der er faktisk 2 magasiner, hvis man ser. Det er det, man kalder for en mini plus stade. Og der har den her gode dronning, som er i æglæggen, den har overvintret der, og der sidder en lille bitte familie, som nu er sat oven på den store familie. Og så håber jeg så, at det lykkes at få dem sammenført. Det plejer at lykkes, så hvorfor skulle det ikke gøre det? Grunden til, at der er stoltråd og lidt pinde foran, det er for, at bierne fra ministeriet, som jo er blevet flyttet, at de skal være klar over, at der er sket noget, sådan at de nyorienterer sig. Og det gør de ved at få ind i det ståltrådsnet, altså det pinde foran. Og det er tydeligt at se, at mange af dem de er ude og orienterer sig. Der er nogen, der flyver tilbage til det gamle, men man kan se, at de har lavet en luftbro derfra og så herover til. For at ligesom gøre det endnu tydeligere for dem, så har jeg sat sådan en ret markant figur ovenpå med en stærk farve, for at hjælpe bierne med at finde tilbage igen, når de nyorienterer sig. Den skal selvfølgelig væk på et eller andet tidspunkt. Men det var sådan lige sammenføring af 2 familier, hvor den ene familie har mistet sin dronning. Der er mange måder at gøre det på. Det her, det er en af dem.